Goddag alle sammen, mand. I skal stemme på liberalisterne. Det er det, vi gør, mand. Liberalisterne bygger grundlæggende på forestillingen om, at hver mand klarer sig selv. Det gør man. Man forsyner sig selv. Det er ikke noget, man stadig skal klare det for dig. Du tjener dine egne penge, mand. Sådan er det. Du forsvarer dig selv i en slåskamp. Politiet hjælper dig ikke. Du klarer dig selv, mand. Sådan er det. Stem på liberalisterne. Det er sådan, vi gør. Vi sidder her i dag med Lubrina Nielsen. Ja. Hun er... Lukas. Hvilket parti er du fra? Jeg er fra den liberale alliance. Okay. Ja, Det er ja. liberalister, vi har med at gøre her. Ja, det eneste rigtige. You know it. Nå. Men hvad går liberalismen så grundlæggende ud på? Det er vi. Alle er frie. Det er vi er vores egen lykkes med, og vi skal selv sørge for alt stort set. Altså, det er meget få ting, som staten sørger for, så derfor så har vores sådan, mulighed uendelige, og derfor så kan vi sådan set gøre, hvad vi vil, så længe vi har penge til det. Og det er jo dejligt. Det er fandme dejligt. Det er det. Det kan vi sgu godt lide. Mm-hmm. Nå. Hvem synes I så skal betale for ens uddannelse? Er det staten, eller de studerende selv, eller måske deres forældre? Altså, det er jo i privaten, så om det er ens forældre eller det er ens selv, det er sådan set op til familie. Det er jo sådan familiebusiness. Men det holder sig til privaten, da det er jo som sagt, da staten ikke sørger for sådan så meget uden videre, fordi at markedet ikke skal styres af staten, men styres af efterspørgsel, og derfor så vil virksomheden fungere bedre, hvis det er, at når det er, man selv betaler for det, og det er efter efterspørgsel, frem for at staten står og pumper penge i noget, så vil derudover så vil ens initiativ for at være på skolerne, når man selv står og betaler for det, det vil være højere, end hvis man bare blev placeret et eller andet sted. Det synes jeg, det lyder sgu fornuftigt. Mm? Ja. Nå, hvad så med vuggestuer og børnehaver? Skal de drives af staten eller af privaten? Eller synes du bare helt, man skal lade være med at sætte sine børn i en institution? Altså det der med at sætte sine børn i institution, det er jo op til en selv, uanset hvad for en parti jeg er fra. Men jeg synes, det skal drives privat, virksomhederne, da igen, det skal være efter efterspørgsel, og at en virksomhed fungerer bedre, hvis det er, at de er efter efterspørgsel og ikke får pumpet en masse penge i sig, fordi at, så kan det bruges på noget unødvendigt, frem for noget produktivt. Ja. Ja. Det er simpelthen så godt. Ja. Jeg vil råde jer til at gå ind og like og share deres Facebook-side. Der er jo så mange unge derude, der også skal have del i De ting og sager. dejlige liberalister. Ja. Go liberals. Go like. Go like. Like it. Like it, like